Jo, hvad så der, HK Blends her, og nu er vi tilbage med endnu en tutorial. Og i dag skal vi lave en fade på noget, rigtig frustrerende hårtype. Det her hår, det er sådan noget, der bare stritter alle veje. Og lige præcis den her hårtype, den kan give dig en hel masse mørke pletter. Så derfor er det meget vigtigt at være opmærksom på, ligesom at der kommer et godt blend. Men ja, vi starter med clip over comb. Og så sætter jeg min trimmerlinje ind rigtig langt nede. Og det er fordi jeg gerne vil strække den her ud. Fordi som sagt, den her hårtype, den kan ikke give dig nogle problemer. Så derfor er planen egentlig at strække faden rigtig godt ud. Og den giver selvfølgelig et mindre dyk herom bagved, så den passer til hovedformen. Og derefter så kommer jeg ind med min shaver. Og selvfølgelig igen, ikke helt op til den trimmerlinje vi lige har sat. Og så er det tid til min Babyliss klipper, den kommer ind med lever open. Og normalt så vil jeg gå efter cirka en fingerstørrelse, men lige præcis den her hårtype gør, at jeg er nødt til at strække den en smule længere ud. Og selvfølgelig skal den være parallel med den trimmerlinje vi lige har sat. Også med parallel med, den form jeg lavede med clip over comb. Men så det jeg gør er, at jeg lukker min lever halvt, et tak mere, og så lukker den helt indtil at linjen ligesom er fadet ud. Og fordi den her hårtype, den er rigtig tyk og irriterende, så bliver jeg nødt til at komme ind med min trimmer og bare bruge jern til at få den sidste linje ud. Og nu viser jeg så, at jeg starter med at bruge min taperblade, og det gør jeg med min instinkt. Så det jeg gør er, at jeg bruger min træer hele vejen rundt om hovedet for at få en rigtig god form på frisyren. Og så kommer jeg med min saber 2 med min toer, og så igen klipper ind i den form der er lagt. Og grunden til at skifte over til min saber her, er fordi der er et faberblade på, så den klipper lidt tættere, og min instinkt den kunne bare ikke gøre det for mig. Så igen, så kommer jeg ind med min etter, åben, klipper ind i formen, halvt, igen, klipper ind i formen, så jo højere op vi kommer, jo mere bliver jeg nødt til at flække ud, og så lukker til sidst det samme en gang til. Og det skal der bare ske hele vejen rundt om hovedet. Men igen, ligesom i sidste video, hvis I lægger mærke til det, så deler jeg det op i sektioner. Altså, så har jeg delt den op, sådan så jeg kun tager den her side og lægger alt mit fokus her. Og så efter svinger jeg så om på bagpå, og så på den anden side. Og grunden til at jeg egentlig gør det, det er fordi, at jeg ved ikke om I har lagt mærke til det, men når I selv er ude at klippe, så hvis man bliver ved med at kigge på det samme for lang tid, så bliver man sådan halvblindagtig. Og derfor vælger jeg at gøre det i sådan sektioner, så mine øjne ligesom kan få en pause og så starte forfra et andet sted. Men i hvert fald, hvis I lige lagde mærke til det i videoen, så skifter jeg til min halfguard, og så leger jeg egentlig bare med leveren. Og det er meget vigtigt her, altså mit fokus ligger virkelig i at strække den her fade så meget ud som overhovedet muligt. Nu viste jeg det ikke lige på videoen, men jeg har gjort det hele vejen rundt om hovedet. Og så har jeg fat i mit taperblade nu, og der kører jeg ind i systemet igennem igen, for den her fade, den skal bare spredes ud. Så det er min toer, lukket, og den kører ind i formen. Efter det skifter jeg her til min halvanden, klipper ind i formen. Og det er super vigtigt, at vi får strukket den her fade ud, fordi altså i princippet, så er hele mit system kørt igennem her, og det ser meget klumpet ud, altså den her fade. Så der skal virkelig gøres noget ekstra arbejde i det. Og så er det tid til min etter. Åben, lukket, halvt, altså alt efter behov, ikke? Og der skal bare leges med leveren, indtil det giver mening. Og hvis I lægger mærke til det, så det her hår, det er rigtig stædigt. Altså det vil sige, at det er som om, at der nærmest ikke sker nogen forskel hver gang, når jeg kører maskinen op og ned af hovedet. Men det er virkelig de små detaljer, der tæller. Så alle de steder, hvor jeg synes, det er lidt klumpet, lidt mørkt, der kommer jeg ind, og så prøver at detaljere faden, så den bliver spredt lidt mere ud. Så nu skifter jeg over til min halv, og igen leger med leveren, så vi kan få spredt den her fade ud. Og det er sådan, at I kommer til at møde nogle hårtyper gennem jeres klipperkarriere, hvis man kan kalde det det, som bare ikke er særlig let at klippe i, og som er virkelig stadige, som kræver lidt ekstra arbejde. Og igen, helt omvendt,
så kommer jeg også til at have nogle med nærmest det perfekte hår overhovedet, hvor det er super let. Altså, du skal nærmest ikke engang gøre noget, så har du en automatisk fade. Og det er jo bare sådan, det er. Det er ikke alle, der har det perfekte hovedform eller perfekte hår. Men igen, så skal man lære at arbejde med alle de her hårtyper. Og som I kan se nu, så er det begyndt at ligne noget. Altså det ser i hvert fald bedre ud nu, når den er blevet strukket lidt ud. Der er selvfølgelig lige nogle små detaljer tilbage, men nu er jeg godt nok ikke guidet helt igennem den her klipning, men det er princippet som altid. Jeg fader nedad, så jeg starter fra min 2'er, 1,5, 1 og så 0. Og så igen for at detaljere, det er præcis samme. Så hvis det er sådan, at du fader nedad, så bare kør systemet igennem en gang til. Der er også en anden mulighed, altså det vil sige, at hvis du nu fader opad for eksempel, altså du starter fra din open lever til din 1, 2 og så videre, ikke? Så kan du, når du har kørt dit system igennem opad, køre det igennem nedad. Altså modsat, hvis det giver mening. Så hvis du starter fra din uden guards, og så slutter på 2'er, så kører det, så når du er færdig med det system hele vejen rundt om hovedet, så kører fra din 2'er, 1,5, 1, 0 og så videre. Men lige nu så har jeg alt fokus på at ligesom lave sådan en scooping bevægelse her, for at få de sidste detaljer ind. Og som I kan se, den her hårtype, den kræver virkelig tålmodighed. Og sådan er det bare med den her hårtype. Altså derfor er det vigtigt, inden man overhovedet går i gang med klipninger, ikke nødvendigvis kun den her klipning, men bare alle klipninger, at du lige danner et billede i hovedet om, hvordan klipningen kommer til at se ud, så du har noget at klippe efter. Men indtil videre har det bare været en hel masse leverplay og en hel masse hjørner, og sådan er det bare med det her. Altså normalt, det er fair nok, at man normalt også gør det på alle klipninger, men lige på sådan en hårtype her, der er man nødt til at gøre det lidt ekstra. Så her nu i detaljeringsfasen, lad os kalde det, så bruger jeg en hel masse tid på at ramme de her mørke pletter. Altså, og hvor i fade-fasen, hvis vi nu deler det op sådan, der tænker jeg egentlig kun på at køre systemet igennem. Så hovedfokus i fade-fasen, det er bare at køre systemet igennem, så vi har en fade, hvis man kan kalde det en grim fade. Og hovedfokus her i detaljeringsfasen, det er at sprede den ud og fjerne alle de mørke områder, der ikke skal være der. Og det er i princippet bare at køre systemet igennem igen, bare ved at strække den. Gå lidt højere op, brug lidt ekstra hjørner, gå ind i de buler, der nu skulle være i hovedet, de hakker knoglerne laver, med hjørner og så videre. Men nu, mens I lige følger med i, hvad der sker i videoen, så kan vi snakke om, hvad der skal ske fremadrettet. Planen er, at der kommer nogle mere avancerede klippeteknikker, jo længere vi kommer ind. Nogle mere uddybende, altså specifikke områder. Og hvis det er sådan, I føler, der er et behov, et ønske om en video eller et eller andet, så er I velkommen til at skrive det i kommentarerne eller sådan noget, og så skal jeg se, hvad jeg kan gøre. Jeg vil gøre alt for ligesom, at kunne se, om jeg lige kan mase det ind også. Men ja, nu er vi ved at være der. Så bare lige det sidste her for tøndersaks. Jeg sagde det i sidste video. Jeg siger det igen. Hvis du ikke har en, gå ud og køb en. Det er det bedste, du kan gøre for dig selv. Det er så let at sætte klipninger sammen, altså fra fade til top, når du har en for tøndersaks. Og især den her hårtype, altså nogen, der er virkelig besværlige at bare klippe på sammen og gøre det mørkt, alle mulige sjove steder, hvor det ikke skal være mørkt. Brug din for tøndersaks. Smid den ind i de mørke pletter, og så bare bank dem ud.
Og nogle gange bare tænke lidt ud af boksen. Der er ikke nogen, der nogensinde har vist mig lige præcis det her. Jeg kiggede på den, jeg kiggede på min kam, og jeg kiggede på min trimmer, og jeg følte, det kunne give mening. Så det er egentlig bare noget, jeg ærligt har lært mig selv. Nogle gange er man bare nødt til at være lidt kreativ. Og som I kan se, så vender jeg kammen om, fordi tænderne er mindre på den her side, så jeg kan klippe tættere med den. Men det er virkelig, det er bare noget, jeg selv har fundet på. Men det fungerer. Så der er ikke noget rigtigt og forkert. Så længe resultatet ser godt ud, så er det vel lige meget, hvordan man gør. Og her har I så C-koppen, der starter med punkt 1 deroppe og punkt 2 dernede, og så smid den ind med hjørnet. Men i hvert fald, det var det endelige resultat. Jeg håber, I kunne lide det. Jeg ved godt, det ikke var en rigtig tutorial som sådan, men bare lidt mere en informationsvideo blandt med en tutorial. Men igen, som sagt, hvis I har nogle ønsker, kom med dem. Vi ses derude.